Digitalisering i børnehøjde kan være mange ting. Det skal gerne have en lejende tilgang, og der kan jeg nævne vores Lego-materiale, Lego Mindstorm, som vi bruger på flere årgange, hvor du kan bruge Lego til at programmere med. Det er et godt eksempel på det. Men vores teknologier i vores Fab Lab kan også bruges til den her digitalisering i børnehøjde. Et godt eksempel sidder med her ved siden af. Det er Tue fra vores 5. årgang, der har digitaliseret et Kyn-maleri. Kyn kommer fra den her egn og havde 100 års jubilæum sidste år, og i den forbindelse havde vi et projekt omkring det. Og her Tue er altså taget et Kyn-maleri, digitaliseret det, taget det ind i en computer, et fotoprogram, skåret det op i, mener faktisk, det var flere hundrede lag, og valgt de bedste ud, skåret dem ud i en lasercutter og fået det her meget smukke kunstværk, synes jeg, en 3D-udgave af et Kyn-maleri, lavet af en elev på 5. årgang.